Hej sammen og velkommen til Ask Me. Og grunden til at jeg sidder med en iPhone her, det er fordi jeg laver behind the scenes på min second channel. Og du kan simpelthen klikke på iPhone lige nu for at komme til behind the scenes videoen. Men jeg synes lige du skal vente til spørgsmålene er færdige, så der er også et link nedenunder. Så har vi spørgsmål fra Ashen Upload, som spørger: kan du lave en tutorial, hvor du viser hvordan man laver skydeeffekter? Ja, det kan faktisk godt være, at jeg godt kan lave en tutorial, hvordan man gør. Det skal jeg lige finde ud af, men du kan bare subscribe til min second channel. Og så kan du godt finde ud af, hvornår den vil komme. Den vil 100% komme på et eller andet tidspunkt. Så kig på vores Flashman second kanal. Du kan enten klikke på banner, hvor der står second channel. Eller du kan klikke i boksen ned, og når du kommer til behind the scenes, så skal du bare subscribe til den kanal. Så har vi spørgsmål fra Bassens TNT, som spørger: skinke vs. spejepølse. Og hedder du Morten eller Ulla? Første spørgsmål. Skinke vs. pølse. Skinke, for jeg kan ikke så godt lide pølse. Jeg kan ikke lide pølse. Og hedder du Ulla eller Morten? Ulla. Så har vi et spørgsmål fra Frede 0078, som spørger: hvordan startede du med at lave det her, og hvorfor? Han skrev det på min second channel, men jeg ved ikke, om det var et spørgsmål til både Flashman 1 og Flashman 2. Flashman 1, det var fordi, at mig og Iman, startede med at lave en film, hvor Iman sang, ligesom den der første sms, jeg viste i den seneste Ask Me video. Ligesom den sådan en lavede, eller sådan en, ligesom den lavede Iman, og så uploadede vi det alt sammen til YouTube, der var copyright på. Så lige her til sidst, hvor vi ønskede gerne at blive partner, så slettede vi så de videoer og begyndte på at bruge royalty free music. Så det er sådan vi startede på Flashman 1. Og på Flashman 2, der begyndte vi på vlogging, fordi at det gør næsten alle nu, så vi gjorde det bare fordi for sjov. Vi prøvede at lave én video, hvor vi spurgte folk, om de gerne ville se vlogging fra vores hverdag. Og det var noget, som de gerne ville se, og så fik vi 130 visninger på den vlogging, hvor folk sagde, ja, det vil vi gerne se det. Og det betyder ikke så meget med, hvor mange der ser det. Det er faktisk meget sjovt at lave vlogs. Du kan selv prøve det, hvis du vil. Så har vi spørgsmål fra EA FIFA Guy, som spørger: hvordan lavede I den stemme i Never Alone trailer? Hvilke programmer brugte I til at lave Never Alone trailer? Det er to spørgsmål i ét. Det første spørgsmål, den der stemme. Lad mig sige sådan her. Coming soon in your Flashman 1 cinema. Det var bare min stemme. Jeg snakkede bare lidt mørkere. Og så satte vi pitchen ned i... jeg kan ikke huske hvilket program. Jeg tror, jeg brugte Mixcraft til det. Vi satte bare pitchen ned, sådan så stemmen blev mørkere. Og det var sådan, vi gjorde det. Vi ville faktisk gerne have haft en voiceover fra en anden. Men det koster godt nok meget, så det gjorde vi ikke. Så vi gjorde det bare selv. Det kunne vi lige så godt. Og så til det andet spørgsmål, hvilke programmer vi brugte. Sony Vegas brugte vi til at klippe hele lortet sammen. After Effects brugte vi til effekter, der var ikke nogen effekter i, det var kun i det forreste intro med blodsplat. Det brugte vi After Effects, og til sidst med Never Alone, Coming Soon, det brugte vi også til After Effects. Color Correction, den lavede jeg ikke, fordi at det fuckede fuldstændig op, jeg stinker til Color Correction. Det gjorde en, der hedder Thijs Bertelsen for os, og der er link til hans kanal her. Og tak til ham, fordi han gerne ville det. Så har jeg et spørgsmål fra Inferior Globe, som spørger: hvorfor Flashman 1? Og det er faktisk et mega genialt spørgsmål. Det er faktisk det helt til det bedste spørgsmål, fordi at... hvorfor hed vi Flashman 1? Det er sjovt, fordi jeg var en lille noob dengang. I 2008, og jeg ville gerne have noget med en brandmand. What the fuck? Og så prøvede jeg Fireman. Og det kunne man så ikke hedde. Så sagde den Try Flamesman. Og så skrev vi bare Flashman. Og så sagde den Flashman DJ, Flashman 1, Flashman DK, og så videre. Og så tænkte vi, Flashman 1, det lyder meget godt, fordi så er vi den første Flashman 1, altså ikke Flashman First. Altså Flashman 1, det blev sådan set til Flashman 1 på grund af et tilfælde fra YouTube. Og det var dengang, hvor YouTube kom med eksempler, hvor man ikke skulle bruge Gmail og alt muligt til at lave sin YouTube-profil. Det var faktisk ret god tid dengang, bortset fra at man kunne ikke uploade fuld HD videoer, det var ikke så godt. Men i hvert fald så var det lidt det. Så det var sådan, vi kom til at hedde Flashman 1. Har I andre Ask Me spørgsmål? Så læg dem i en kommentar nedenunder. Og så ses vi næste gang. Der kommer snart en ny gadgets anmeldelse, så subscribe for den deroppe. Vi ses næste gang. Ha' det godt. Hej.